Hej, og velkommen til en ny uge her hos Fanta og Valpene. Kunne I høre min stemme? Det var godt, I kom. Så dygtige. Har I jo vores. Så glade. Og der var mor. Ja, der var mor lige. I kan lige hen og tage en tur. Jeg kan man lige tilstå, at jeg en tur. Så er det bare dejligt. Ja. Vi er herude i det mærkelige vejr, hvor det er blevet vinter, selvom det skulle være forår. Men det kan vi ikke gøre noget ved, så vi kan lige så godt bare hygge os og lege og have det sjovt, for det er det bare. Det er så sjovt med det her sne, synes valpene. Ja. Mega skægt. Ja. Prøv at se, som valpene drøner efter her. Vi skal lige se, hvad der sker. Ja. Altså. Hvor er det dejligt. Og de kan stå stille, mens de får en tur. Ja, vil du gå til det, Fanta? Ja. Og lidt lejsy mor, hva'? Det var dejligt. Ej, hvor er det fantastisk. Ja, hun er bare en god mor. Ja, kom du der, din skønne ven. Theo. Det var dig, Theo, ja. Ja, og Uberst. Prøv lige at se det her. Det er jo fantastisk. Ja. Elsa. Det er jo alle valpes drømmemor, der gider lege og have det sjovt. Ja. Yeah. Og synes, en valpe er fantastisk, selvom de er så store. Ja. Yeah. For de er ved at være store. Og mor, hun gider ikke give dem så meget mælk mere. Men hun gider godt lege med dem. Ja. Yeah. Så kan man lige stjæle en tår. Ja. Yeah. Ej, det er simpelthen fantastisk. Ja, det er fantastisk. Ja. Yeah. Det er fantastisk. Kommer du der, Emil? Hej, Emil. Kan du lige sige hej? Kan du lige sige hej til din familie? Er du helt glad og fjollet? Det kan jeg godt forstå, at I sådan bliver, når mor er så fjollet. Ja, yeah. Kommer du der? Og dig igen, Emil. Ja, du vil gerne snakke sådan noget. Ja, det vil du da. Ja, yeah. Hej, vennerne. Øj, hvor er det sjovt. Det er simpelthen så skægt. Ja, så kom da. Kommer I her? Det var godt. Godt, I kom. Åh, så dygtige. De er blevet mega gode til at reagere. Hej, Obers. Det var dig. Kan vi lige få dig til at sidde lidt stille? Ja. Du har alt for travlt. Ja, hvis nu, at det var, at jeg havde en arm ledig nu, så ville jeg have givet Obers strå på armen. Så har lige kunne mærke, at din lige, når jeg vil have dig ro på, så skal der være ro på. Ja. Yeah. Men det er også dejligt at se dem lege og blive sådan helt fjollet og kullet. Det må de altså også gerne. Ja. Yeah. Den kommer der. Iga, er det dig? Hej, Iga. Åh, hvor du lækker. Du har slet heller ikke tid. Nej. Åh, så fin. Du kunne lige nå at sige lidt pænt. Ja, yeah, det kunne du da. Ja. Yeah. Ja, så heldig at have en masse dejlige katte herude, som bare er vant til de der valpe. Ja. Yeah. Og lige en, der gik forbi, det var Aslan, vores gamle kat. Ja. Yeah. Kom da! Hej! Hej med jer! Hej med jer! Hej! Det er dig, Murphy! Hej, Murphy! Jeg har bare slet ikke tid. Nej. Blev du farlig? Ja, skal du være farlig? Ja. Ja, bare hyggeligt. De har lige sovet middagssøvn, så nu skal der bare fyres en masse krudt af. Ja. Yeah. Og lidt så vilde de kan være nu, lidt så roligt kan de være lige om lidt, når de skal sove. Ja, igen senere i dag. Ja. Yeah. Så det er lidt sjovt. Kommer vores dejlige kat der, ja. Yeah. Det er så godt. Ja. Yeah. Og i det hele taget, når I får jeres små dejlige valpe hjem,
Så lad dem bare møde alt, hvad de skal møde i sin hverdag, om det er andre hunde og katte og høns og får og heste. Alt, hvad I kommer i tanke om, er dyr og mennesker. Gerne små og store mennesker. Ja. Ja. Ja, så gode katte. Ja. Det er I. Hej. Hej med jer. Åh, hvor dejligt I kom. Ja. Hej, Theo. Og det er dig, der kom der. Hej med dig, ven. Skal du lige sidde? Det er så pænt der. Ja, det var da dejligt. Ja. Det dejlige oberst her, der lige synes, han skal sidde på numsen for mig. Jeg lige valgt bagover. Ja, du er så dejlig. Det er du. Det er så dejlig. En dejlig, glad lille fyr her. Ja, vi finder de andre. Er du det? Ja. Jeg synes, katten er meget spændende. Ja, det synes du nemlig. Hej. Ja, så spændende. Ja, det er hun nemlig. Sådan en dejlig kat. Har han lidt en sjov hale? Ja, det har han da. Ja. Ja. Kattene her, de er jo bare så gode til at håndtere valpene. De er jo vant til den. Ja. Ja, hej Ika. Vi skal ind Theo her, ja, som har fået navn siden sidst. Ja. Ja, det er dejligt. Åh. Jeg er simpelthen så glad og fjollet lige nu. Slet ikke sidde stille. Nej, det kan I næsten ikke. Nej. Og der skal bare fjolles med hinanden. Ja. Yeah. Hej Murphy. Hej Murphy. Ja, yeah. Og du er også skøn. Ja, det er du da. Sådan en dejlig fyr. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hvem har vi her? Det var Theo igen. Ja, det var det da. Ja. Yeah. Ja. Ja. Vi vil rigtig gerne sige tak for nu med de her fjollede og glade billeder af hunde og katte. Ja. Yeah. Tak fordi I fulgte med. Ja. Yeah.